Polen ligger ved 54 grader nordlig breddegrad, og dens areal er 312.685 kvadratkilometer. Polens kystlinje er 788 km, og den gennemsnitlige højde over havet er 173 meter. Der bor ca. 38.230 millioner mennesker i Polen. Den årlige gennemsnitlige temperatur er 8 grader, og den gennemsnitlige nedbør er 600 mm. Den gennemsnitlige relative luftfugtighed er på ca. 66%. Størstedelen af Polen er lavland, da det hovedsageligt er udformet under og efter den sidste istid. Jorden er udvasket og næringsfattig, men i den sydøstlige del findes mindre områder med frugtbar sort jord. Næsten hele landet drænes af floden Wisła, som er Polens længste flod. Polen ligger i det nordlige tempererede klimabælte, og det nordlige og vestlige del af Polen er der kystlandsklima, blandt andet på grund af et lavtryk fra Atlanterhavet, som gør, at der kommer små temperatursvingninger og stor nedbør. I den sydlige og østlige del er der fastlandsklima med kolde vintre og varme somre, hvor i de østlige egne giver fastlandets luftmasser fra Østeuropa og Asien om sommeren et tørt og varmt klima, mens det om vinteren kommer det ned på frostgrader. Polen ligger også ved en polarjetstrøm, som har stor betydning for vejret i Polen. Polarjetstrømmen kommer af, at ved Nordpolen køles luften ned, og dermed synker den, og så dermed opstår der et termisk højtryk. Denne kolde polarluft blæser så væk fra Nordpolen og møder så den relativt varme tropiske luft, hvor dette mødested kalder vi for polarfronten. Varmluften glider op under den kølige luft, som så gør, at der kommer store temperatur- og trykforskel, og dermed kommer der en kraftig vestenvind, som vi også kalder for polarjetstrømmen. Polarjetstrømmen er dermed et vandrende lavtryk fra Atlanterhavet, og som blandt andet gør, at i Polen kommer der frontregn på grund af temperaturforskellen mellem varm og den kolde luft. Ved Tatrabjergene i den sydlige del af Polen er der stigningsregn på grund af bjergene. Hvis vi kigger på en hydrotermfigur over Gdansk, kan vi for det første se, at Polen ligger ved det nord for ækvator på grund af, at kurven bøjer opad. Hvis vi kigger på temperaturen, kan vi se, at den er højst i juli og i august og koldest i december og januar. Og ved nedbøren kan vi se, at det regner mest i juli og juni og mindst i februar og i marts. Vi kan se, at Gdansk ligger ude ved havet, fordi vi kan se, at der er et kystklima, på grund af, at det er køligt om sommeren og varmere om vinteren, end hvis vi fx kigger på den næste hydrotermfigur over Warszawa, som ligger inde ved fastlandet, og dermed hedder fastlandsklima, og dermed kan vi se, at Warszawa har kolde vintre og varme somre, end f.eks. ved Gdansk. Ellers er der ikke den store forskel mellem de to steder. De menneskeskabte påvirkninger. Der er meget forurening i Polen, blandt andet på grund af, at man afbrænder kul og træ til at opvarme boliger, og dermed har dette også været en vigtig kilde til forurening i Polen. Grundet de høje energipriser har de lavindkomsthusholdninger ikke råd til en anden form for opvarmning af deres huse. Forurening har også været et stort problem, særligt fra kulkraftværkerne, som blandt andet har skabt syreregn, som har skadet skovene i Polen. Man kæmper fortsat også med at komme sig over en alt for stor skovrydning under og efter 2. verdenskrig, hvor man blandt andet har ryddet meget skov ved Tatrabjergene.